Prøv lige at kigge dig om igen nu, Signe. Nu er der lys derinde. Skal du da om og klikke. Så er det simpelthen, du kravler igennem igen. Så kan du få det hår ind i. Hvad så? Jeg kan blive lys. Farvel, min engel. Videre. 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 Så kig op. Gør du det? Ja? Der var du. Er det sjovt? Skal vi lige have den her billede? Prøv lige at se dit hoved. Må vi lige se alt det sne, du har i hovedet. Videre ind med dig. Farvel. Der er masser af plads derinde. Man kan næsten bygge en hule. Nå nej, det er en hule. Skal du så ind og tisse? Sådan der. Puha.